Mark. Hej skat, sover du? Nej, jeg er lige ude at tage et bad. Ja, selvfølgelig er du det. Jeg er lige over i den nye superbutik, hvis du vil. På hjørnet. Ja, jeg tænkte på at komme over til dig om 5 minutter. 5 minutter. Ja. Okay. Mor. Goddag. Ja, goddag. Hvad er det, skal du have penge? Ja, det er det. Du får dem senere. Det er Mark. Hej skat, sover du? Nej, jeg er lige ude i bad. Ja, selvfølgelig er du det. Jeg er lige over i den nye superbutik. Igen? Hvad mener du med igen? Ikke noget. Jeg tænkte på at komme over til dig om 5 minutter. Mor. Goddag. Goddag. Hvad er det, skal du have penge? Nej, det skal jeg da ikke. Får dem senere. Det er Mark. Hej skat, sover du? Ja. Hvad er jeg lige over i en ny superbutik? Ja, hvor vidste du det fra? Nej, lige meget. Kommer du herover bagefter? Ja, det var planen. Okay, hej skat. Du skylder mig 50 kroner, mand. Hvad? Du har lånt 50 kroner. Det er godt. Jamen, slap nu af telefonen, for helvede. Hej. Vi går på den anden side i stedet for. Hvad? Jamen, vi går på den anden side. Okay, kom. Vi snakker op. Det er mig. Hej skat, sover du? Ja. Skat, har du tænkt dig at komme herover? For det er altså ikke så godt. Hvorfor ikke det? Nej, du må ikke komme herover. Du skal bare blive derovre. Hvem har du på besøg? Jeg er ikke nogen på besøg. Bare bliv der. Ja, den er god med dig. Vi ses med dig. Fuck. Er du med? Nej, kan du ikke lave noget andet i dag? Jeg kan lave mad for hende. Nej, ikke. Der er noget spontant. Nu er der ikke noget med træning at gøre. Alt andet. Hvad helt spontant. Okay. Tada! Hvad? Nej, der er ikke nogen derinde. Vi går hjem til dig. Jeg ved, at der er nogen derinde. Der er ikke nogen derinde. Det er mig. Hej skat, sover du? Ja. Kommer du her om lidt? Ja, det var planen. Det lyder godt, skat. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Goddag. Goddag. Hvad er det? Skal du have penge? Ja, så er det.
Hvad? Skulle du mig 50 kroner? Ja, det var her. Seriøst? Ja. Hej, skat. Hej. Jeg ved godt, jeg elsker dig, ikke? Jo, det er lige meget. Prøv lige at sætte dig der.